Så snakker vi montering af bærebøjle eller fodbøjle, kald det hvad du vil. Det er i hvert fald den her på Maxi. Og der monterer man jo selvfølgelig den her igennem her, og med en skive på og en møtrik. Det er ikke det sværeste i hele verden. Måske skal man lige trække den lidt fra hinanden her, så man kan komme ned over her, stille her uden at ridse det hele. Det er hvad det kan være ved. Om bagpå her, der skal man huske at få den plastikglider ind her, som holder afstanden her imellem. Der sidder den her plastik. Det skal man også huske på. Men det jeg ofte ser, det er, at her hvor man skal montere bærebøjlen igennem med en bold her igennem stillet, der glemmer mange at sætte den her lille afstandsbøsning på. Den her lille afstandsbøsning her skal sidde på indvendig side af den her, og over på den anden side også, og så sætter man så bolden igennem og spænder det hele sammen. Så husk, den rigtige måde at gøre det på, er at få den her afstandsbøsning på indvendig side her, før du sætter det hele sammen. Så ved du det.